Nu løber vi igennem det her. Kan så lad os gå ind i hulen. Han er min yndlingspatient. Han er overhovedet ikke anderledes for mig. Han har også en voldsom livlig fantasi. Den sygdom har født mig, der var faktisk mange, der døde af den. Jeg kan lide, som jeg er. Der er fuld fart på, når Sune leger. Og på mange måder er han, som alle andre børn er, på 6 år. Men han har nogle udfordringer, som andre børn ikke har. Han lider af den yderst sjældne hudsygdom, lamellær ichthyosis. Ichthyosis er en sjælden hudsygdom, som kun rammer 1 ud af 300.000 personer. Sunes hudlidelse kan ikke helbredes. Det eneste, man kan gøre, er at smøre ham ind med en god, fed creme 4 gange om dagen. En hverdagssituation, som Sune har kendt, så længe han kan huske. Han tilbringer mindst 1 time i badekarret. Jeg er helt sikker på, at han er ondt. Altså, som vi snakker om, det gør jo ondt. Han er bare ikke oplevet andet. Sygdommen skyldes en genfejl. Han har en ubalance i huden. Sune producerer så mange hudceller, at de skaller af. Bobby, nu den hule af. Det svarer til, at han skifter sin hud dagligt. Det er svært at finde den. Sune snakker sjældent om sin sygdom og gener. Hvis han gør, vil han helst, at det foregår inde i hans hemmelige hule i skoven. Det er for farligt at gå igennem for voksne. Nogle gange, når jeg piller huden af, så rører alle af. Og så vokser der nogle nye på hunden. Over det hele. Det er noget, man skal leve med for evigt. Og det må fremtiden jo vise, hvordan det kommer til at gå. Jeg er bare helt sikker på, at han har så meget livsglæde og livsenergi og fightervilje, at han nok skal komme igennem det. Men jeg er helt sikker på, at vi møder nogle bump hen ad vejen. Første skoledag, en dag Sune har ventet på med stor spænding. Det samme har Sunes forældre, men også med bekymring. Der er mange ting i det, altså sådan fremadrettet også, fordi han ser jo anderledes ud. Første skoledag vender vi tilbage til, for vi møder allerede Sune før sommerferien. Her går han stadig i børnehave. Sune bor i Blendstrup sammen med sine forældre og 3 søskende. Så skal vi se, så går det over og se, hvad for nøglen har på Sune. Sune vil helst være udenfor og lege. Det er det bedste, han ved. Han har ikke travlt med at komme i skole. Han nyder der stadig et par måneder til, at han skal i 0. klasse. Sejt, ikke? Nogle børn og nogle mennesker er gode til at spørge ind til det, og det synes jeg er befriende, at de spørger til det, i stedet for at de bare selv finder på eller selv tænker, hvad har de dog gjort, eller har de brændt ham, eller mange ting. Ikke også? Helle husker stadig den dag, hvor hun skal føde sit 4. barn på Aalborg sygehus. Altså, fødslen er jo... Jeg kommer egentlig ind og sådan er rimelig udvidet og sådan noget, men der går faktisk lang tid indtil, at Sune han kommer ud. Det er noget med, at der faktisk er en dobbelt hinde og sådan noget, så der er 2 lag vand og sådan noget også. Så det er jo også sådan på en måde anderledes. Og så da han kom blev født, så jeg når lige at få ham op på maven, og så bliver han hævet over, som jeg husker det, over på leje. Og så bliver der jo ringet efter med den her klok, eller den her røde snor, de har. Så kommer der 1 læge ind, og hun ringer. Så kommer der en anden læge ind, og vi pludselig syg. Der er bare mange mennesker der. Der koncentrerer sig om Sune, og det er selvfølgelig også det, de skal. Og så lige pludselig føler jeg, så er de væk. Og så er jeg der tilbage på stuen. Og så løber de ellers bare afsted op på en anden afdeling med ham. Så tænkte jeg, må hellere følge bagefter, fordi at, jeg skulle ligesom vide, hvad der foregik. Så der gik der lige en halv times tid, før vi... Og der var ikke rigtig nogen, der sådan kunne fortælle, hvad der egentlig var sket, eller hvad der var galt, eller... Enten at det var nok ikke så godt, det der skete. Jeg blev født med det.
den hud, han er på, den begynder jo sådan lige så stille, eller han begynder at afstøde huden, kan man sige. Hvor det sådan sprækker. Først er en lav, så hænger de lidt i stræet til et stykke tid, så kommer der sådan en kube rundt om dem. Så når den åbner, så kommer der en skøn sommerfugl ud. Sune kommer straks op på neonatalafdelingen. Det var jo forfærdeligt at se, og de der tanker, man gør, det der med, om han overlever det her, og ikke også, det kunne de jo heller ikke svares på, om han overlever. Har I nogle huler heroppe, nogle af jer? Her er der kuster en hule. Der er benene. Og herinde er hulen. Han har også en god ting, han har sådan en dejlig lune. Ikke også? Det har han. Han er simpelthen så lun, altså, at han kom med de der gode kommentarer en gang med de der guldkorn der, som vi ikke kan lade være med. Og der er han kvik. Helt sikkert. Men der er ikke mere guld dernede. Vi har gjort et stort nummer ud, hver gang han har skiftet til noget. Altså, da han kom i dagplejen, og da han skulle i børnehave, der har vi lavet brosyre omkring Sune, omkring hvad det var, han fejlede, og så delt ud til forældre. Fordi så de vidste at kunne fortælle børnene også om, hvad det var. Nu kender vi videre til karusellen. Der er mange, der tror, det også smitter. Ikke også? Altså sådan. Og det er jo også vigtigt at få fortalt ud, at de kan sagtens røre ved ham. De kan sagtens, uden de bliver syge. Se det betragtning af, hvad det nu er, altså, så fungerer han jo sådan set rigtig godt. Altså, det lige pt. Kan man ikke. Jeg synes ikke, man kan mærke. Selvfølgelig irriterer det ham jo også, og det er jo også klø på ham, og derfor bliver han først spurgt i kræm og sådan noget. Men altså, hans hverdag, den er alligevel, den er... Jeg synes, det er sjældent, vi ser en dreng, der er ked af det. Det oplever jeg faktisk ikke. Altså, han hygger sig, fra han kommer og ser, han går. Så jo, han er super. Olivia, du er den. Du er spændermanden og Troels. Kan tage mands far? Er vi så på den? Jeg synes i hvert fald, altså, som at han er meget livsglad. Altså, han er meget... Så er jeg kommet ud igen. Altså, han er så positiv en dreng. Vil du lige dreje rundt? Jeg bare skal stå og træ. Sune! Jeg tror helt klart, at vi kan lære noget af ham, fordi at selvom han ser lidt anderledes ud, så er han jo stadigvæk det her livsglade menneske. Og egentlig er sådan lidt balladeagtig. Færdig der. Du skal jo snart til frisøren, ikke også? Og det er også helt klart noget, der skinner igennem, fordi at han er bare fjollet og charmerende og laver det her ballade. Selvtillid, det har han i hvert fald, og det er en stærk gut. Så det er helt sikkert. Jeg har alt vitamin, det var en sejt. Det var ligesom en rigtig pirat. Så hårdt. Jeg er lidt langt tår. Men snart skal jeg klippes. Ved du, hvordan du skal klippes i dag så? Altså, jeg tror helt klart, at når det er, at han bliver i min alder, så bliver det rigtig svært for ham at måske acceptere sig selv. Fordi at vi har så mange medier, som gerne vil have det her perfekte menneske frem. Yes. Perfekt. Og der kunne jeg godt forestille mig, at han måske vil hakke lidt ned på sig selv og tænke, at han ikke er god nok på grund af hans hud. Men nu er det kun mig, der må give vand. Du skal være stille. Skal være stille. Og du skal klippe og koncentrere sig. Lige præcis. Ellers så kommer hun bare til at klippe i hovedet. Er du klar? Ja. Så kører vi. Der kommer der nok en dag, hvor han vil synes, det er træls, og det kan der nok ikke undgås. Det er det sikker på. Jeg har, hvor han engang har spurgt mig, mor, hvorfor er det, jeg ikke bare har en normal hud, ligesom alle de andre, ikke også? Og ja, så må man jo tage den snak omkring det. Altså, hvorfor er det, han ikke har det? Altså, og det er jo... Jamen, det er jo igen samme forklaring, at nogen er født
igen med brune øjne og blå øjne, og nogen er født med en glat hud, og nogen er født med en ruflet hud, eller en hud, der skaller ligesom ham. Er det de eneste? Det er de eneste, ja. Det er alle sammen med jordbær, den her gang. Det må jeg fortælle Katrine. Ja. Så. Hvor skal vi starte hen? Huden strammer, især omkring øjnene. Det betyder, at han stort set ikke har kunnet lukke sine øjne de første 4 år af sit liv. En ny creme skal forsøge at gøre huden mindre stram. Det er blevet bedre, at han kan til dels lukke øjnene nu, men da han var helt lille, der havde han helt åbne øjne, når han sov. Og det foregik tit, at folk, de så, når de kiggede på ham, så snakkede de til ham. Vi kunne så se i hans blik, at der var ikke noget kontakt der, som vi måtte sige til folk, at han sover. Altså, så siger, nej, det gør han da ikke, han har da åbent øjne. Men han sover altså. Så det her, det er det, vi sådan bruger på en 14-dages tid cirka, det vi bestiller hjem her. Så plejer jeg at få sådan en sending ad gangen, når jeg bestiller derover. Det er 4 gange om dagen, fordi 2 gange i skolen, og så 2 gange derhjemme. Det giver 4. Cremen er vigtig for Sune. Hans hud er skrøbelig, og den skal beskyttes mod urenheder, der kan komme udefra. Cremen er ikke kun fed, den er også stærk. Det betyder, at der tages mange blodprøver på ham, for at være sikker på, at hans nyrer ikke beskadiges. I almindelig vaskemaskine, der sidder jeg sådan en gummiball her. Det er der ikke i Sunes, fordi det creme, vi bruger, det er så kras, at det ætser simpelthen den gummiball der. Så det ødelægger vaskemaskinen, når vi, hvis vi bruger en almindelig vaskemaskine til hans tøj. Det samme som at tage hans bukser, sådan. Det er sådan. Jeg tror næsten, de bukser her, de vejer dobbelt så meget, som de burde have gjort, fordi de er så fulde af creme. Det kan simpelthen ikke vaskes ud af, selvom vi koger. Altså alle hans tøj, de bliver vasket ved 95 grader. Så det er ikke godt nok stadigvæk. Jeg tror bare, det er creme, der gør sådan, det ryger ned. Elastikkerne, de er jo et så op i bukserne her, de dur jo ikke. Så har han altid en finger i stroppen, når han løber for at bukserne over, fordi han ved godt, at han taber bukserne, når han løber ellers. Sune er på mange måder udfordret af sin sygdom. Meget kan forældrene lindre og hjælpe ham med. Men hans problemer med hud i ørerne må en speciallæge på Aalborg Børneambulatorium tage sig af. Nu er vi. Her er vi ørelægen. Skal jeg ikke holde den? Sune, du er det dig, der var der? Ja. Kom du med indenfor? Og jeg vil lige gerne til, at man kan køre. Altså, og vi griner alle sammen, når Sune kommer i ambulatoriet, ikke også? Fordi det er altid sådan en lille festdag, fordi han er så glad. Om 2 dage har jeg fødselsdag. Du har fødselsdag om 2 dage. Hvor mange år bliver du så? 6 år. Ja. Hvad skal I have? Det har du ikke bestemt endnu. Hvor kan du huske det? Så vil vi ud og spise, ikke også? Nå, det er smart. Ja. Det synes mor sikkert også er en god idé. Jeg tror, det var på burgerbiksen. Burgerbiksen. Ja. Nå, Sune, så skal vi i gang med det her, som vi plejer. Med lige at nusse dig lidt i ørerne, så du kan komme til at høre, når de synger fødselsdagssang for dig. Hun sætter bare fast herinde. Lige herinde i hjørnene, der så der også noget. Så hører hun bare hårdt. Og det gør sassen ondt. Der er jo hud i øregangen, og normalt så de afstøtte hudceller, de kommer ud sammen med ørevoksen. Men hans sygdom gør, at den proces sker ikke. Han danner også stadigvæk ørevoks, men det kan ikke komme ud. Og så sætter det sig som hård prop i øregangen og giver anledning til, at hans hørelse er nedsat og kløe. Klarer det så blot? Ja, det er simpelthen så imponerende. Du bare ligger helt ude så stille, som man skal. Åh, niver det nu. Ja, nu begynder jeg at trække noget her, der gør en næs, ikke også? Kunne jeg se dig? Er hun kedelig nu? Ja, nu er hun træls. Er du klar lige til det sidste, Sune? Han har altid ligget fuldstændig stille og roligt. Aldrig nogensinde grædt. Eller den reaktion, han kom med i dag, det er første gang, jeg har oplevet den. Og så sætter ørevoksen sig som en prop i øregangen. Og så kan han ikke høre noget. Vel, Sune? Han er min yndlingspatient. Jeg har kendt ham, siden han var en baby, på grund af den her øregangsproblematik. Så vi renser ører op hver 6. uge. Nogle gange så kan så noget her jo også sidde og klø. Yeah. Noget så ned og drægtigt. Og så er det sidste, der sidder løst.
Sådan vi ikke generer dig for meget. Der er rigtig mange voksne, der vil pive over det her. Det gør han bare ikke. Så kan vi se trummehinden, der ligger derinde. Man kunne vælge at bruge et sug til det her, men det larmer, og så bliver børnene bange. Og Sune har en meget sart øregang på grund af hans hudsygdom, og så får han sår derinde. Men det kunne give betændelse. Så derfor har vi valgt at gøre det på den skånsomme måde lidt hyppigere, og så bare rense det med en vatpind. Det er også derfor, vi er blevet så gode venner, ikke også, unge mand? Familien har boet i Blenstrup i mange år. I dag er de særlig glade for, at de bor i en mindre by. Her kender alle hinanden. Vi er jo så heldige, at vi bor her i sådan en lille by, hvor vi har skole her. Og dem, han har gået børnehave med og kender ham, det er også dem, han skal fortsætte i skole med. Og det er en lille klasse, som er meget... jeg ved ikke. Jeg synes, at det er dejligt, det er en lille klasse, altså, men, at de er der. Jeg tror, de er der for hinanden også. Og alle børn på hele skolen, de kender jo også Sune, så der bliver ikke en masse om, hvem er nu det, og hvorfor ser han nu sådan ud? Vi tænker jo ikke på Sune som, at han har en hudsygdom. Vi tænker jo bare, som om han er Sune. Han er vores glade lille Sune. Så det er helt klart en stor udfordring nogle gange, at han ser anderledes ud, fordi folk de kigger rigtig meget på ham. Og det, at de overser os rigtig meget, også at vi egentlig er der. Fordi at vi lægger jo godt mærke til, at de står og glor, men de tænker ikke over det. Fordi de vil godt se, hvor speciel han egentlig ser ud. Det har i hvert fald været nogle episoder, hvor jeg tænker, puha, ikke også? Altså, det er det, vi skal igennem. Ikke også? Dengang han var helt lille, der vi engang blev jagtet ude i Bilka, og det var af en mand. Sune, han sidder nede i hans autostol, og en mand, han blev ved med at køre efter mig, og jeg får vendt vognen og sådan noget. Og til sidst, så henter han sin kone hen, og så siger han, prøv lige kom her og se det her barn her, der ligger herhen med de røde øjne, ikke også? Altså, hvor jeg tænker, det synes jeg... Jeg ved ikke, om det er uforskammet, men altså, det er jo mangel på situationsfornemmelse også, måske. Jeg tror, det er ret underligt for min mor, fordi at med os andre der har hun jo ikke sådan rigtig været vant til det. Så især da vi fik Sune, så blev det nok en stor udfordring for hende. Og også sådan lidt, fordi hun vil jo godt beskytte ham, og ikke sådan have, at andre folk kigger på ham som det her, ja, hvordan skal man sige det, anderledes barn. Det der er tunnelen. Her er mælkebøtterne. Kan I se? Det er snart ved at forsvinde fra luften. Se, det er dem, man kan bruge til at ønske med. Man puster bare, og så ønsker noget. Men de er snart ved at løbe ud. Ønsker faktisk at have en stor bil. Han kan heller ikke svede, som er et af det der, han i stedet for at svede, så begynder han at koge op og bliver varm indeni, og så ligesom en ligesom får feber. Så skal han jo køles ned, og han er jo højrød, kan man sige, nogle gange her om sommeren, ikke også, over det. Fordi hvis jeg er for, alt for meget i sol, så rører der sådan nogle luftpumper opad. Og det går ret ondt. Så det bliver, hvis jeg er i skyggen, så dækker hullerne til. Og så har vi det vand på sprayflaske. Nu han ikke kan svedes ugene, så koger han jo op. Så plejer vi, når vi er nogle steder, eller også hjemme, tager vi sådan en flaske, og det ligger i køleskabet. Hvor han simpelthen render ind og henter sådan en flaske, og så sprøjter det på sig selv. Eller vi har dem med i en køletaske, hvis vi er på tur eller noget. Så er det ikke lige en spand vand, man lige har i den nærmest, man lige kan hælde ud over drengen. Så har vi lige sådan en sprayflaske der, så får han lige sådan en tur af det. Så det er egentlig bare ganske almindelig vand på sprayflaske. Men jeg kender en, der har den samme hud som mig. Det er faktisk en, der bruger langt væk herfra. Nogle dage det er lettere for ham i bad, og andre dage er det lidt sværere for ham i bad. Må jeg ikke blive hjemme i morgen? I morgen, der er der weekend, så du har jo fri. Pyv. Fordi hvis jeg kommer i børnehave, så bliver jeg bare mere beskidtet. Det faktum, at sygdommen er uhelbredelig, har givet mange bekymringer.
hvordan kommer det til at gå med Sune i fremtiden? Når han skal have arbejde, eller får han en kæreste, eller hvad? Altså, der er mange bekymringer, synes jeg, man gør sig. Du får spist din pille, Sune, ikke også? Hvis han får børn, så giver han jo genet videre. Men han skal så også tilsvarende finde en, der har samme genfejl, for han får barn og får sygdommen. Det er fordi, han nogle gange så spiser en negl, og så bruger jeg dem til at hovede med. Men det gør ikke ondt. Nogle gange har han nogle åbne sår og sådan noget, eller nogle revner, som er sprækket op, hvor jeg tænker, at det må bare gå ondt. Men det klager han aldrig over. Altså, så på den måde, så tænker jeg, at tasken den er meget, meget større end ved os andre. Jamen, han har aldrig prøvet andet, så jeg tror måske det er det, han... Det er bare det er en hverdag for ham, så det, jeg tror ikke, han tænker over det i den forstand, at det er træls. Det er blevet en tilvænning lige fra dag et. Så. Jeg kan jo slet ikke forestille mig ikke at have ham her. Altså, fordi han er jo bare så livsglad og giver så meget livsenergi herhjemme til os. For mig. At jeg kan være rigtig nede i kølkælderen. Og så han kommer ind og laver et eller andet ballade, eller fjollet, eller kommer ind med støvsugeren. Og så begynder at rydde op ind på mit værelse. Så får jeg altid et smil på læben, fordi at han er så livsglad hele tiden. Så han betyder utrolig meget for mig, fordi at han er, som han er. Er du parat? Jeg kommer først! Hvis vi skulle have flere børn, er vi også blevet tilbudt at få noget, det ved jeg ikke, om det er eksortering, eller i hvert fald noget ved hjælp til, og som man ikke får. Men omvendt, så tænker jeg, hvis jeg havde vidst det, så havde jeg nok heller ikke valgt fra. Det var, fordi du har fået en større pizza i dag. Jeg er sådan lidt bange for, at måske han blev drillet med det, eller sådan noget. Det håber jeg, kan gøre, fordi det tror jeg, kan gøre. Ja, det kan jo så overskue rigtig meget, når han har den sygdom, som han har, og det gør ham meget ked af det. Men han har ikke rigtig nogen opfattelse endnu, at der er noget sådan anderledes ved ham. Så fordi han ikke er så gammel. Det er fordi, jeg skal gå i skole. Så er sommerferien slut. Lige nu. Og det er i dag, at Sune har første skoledag. Men jeg må ikke komme på sent til skole. Han er stået tidligt op. Der, kender han. Ej, jeg da ikke kender ham. Fjoller. Selv en fjold. Den allerbedste far, du har. Nej, nå. Han er en fjold. Nå, okay. Jo, det er. Det synes jeg er træls, fordi jeg er i gang med rigtig mange opgaver. Og så skal jeg bare i bad og have creme på. Igen og igen og igen og igen og igen. Jeg når aldrig de opgaver. Der er i hvert fald mange lynlåser. Sune. Bad. Hvad skal du have med på madpakken? Det må jeg faktisk få, fordi jeg skal gå med briller. Men jeg kan godt se mig uden briller. Sune, vil du have? Hey. Det er også der kører bil og alting hernede. Og så kører han på ind til, at han skal i seng, og så slukker vi altså også. Fordi så er energien brugt. Så jo, der er den alle på. Så det er aldrig sådan en sur dreng. Altid, også selvom han er ked af det, han er egentlig hurtigt over det igen. Altså, når han lige får et stykke plaster eller et stykke forbening på, og så lige kigger ham i øjnene, okay, ja, så tårer han sig ind videre, som om der ikke er sket noget som helst. Sådan er han altid. Ja, det synes jeg da. Man kan i hvert fald afspejle sig en hel del i det der. Gå på mod, selvom det han godt kan være træls, og det er noget skrammelt det hele. Så kan man altid lige kigge på ham, og han er glad, så det er jo... Så det, jo, det lærer man da. Det synes jeg. Det smitter. Så om aftenen, før skolen begynder at spørge far. Alfons, kan du gætte, hvem der er bange lige nu?
Nej, siger Alfonso, lader som om han tænker sig godt om. Se, han sidder i Alfonso-klassen. Han, altså det her med, hvordan skal det nu gå? Fordi nu, han skal jo smøres også, når han er i afsted, ikke også? Fordi nu ham smurt, og fordi nu taget hånd om ham. Det synes det er lidt køligt herude. Ja, det ser lidt træns ud også. Det er lettet. Ja. Hvor jeg skal træne på. Jeg håber da, at de kan finde ud af at få styret det dernede, sådan at når han skal smøres, at det bliver gjort i timeren, selv man kan sige. Fordi jeg tror, at han der synes, det er træls, at han skulle smøres i frikvarteren, så når hvis han skal bruge den tid på det, så vil han da have at komme til at gå i skole. Hvis det er det, at hvis hver frikvarter det skulle bruges med at skulle smøres og sådan noget, det vil da være træls. Som skolelærerne tisser herinde. Tisser de herinde? Mhm. Det tror jeg ikke, for nu er det jo blevet dit rum, ikke også? Og det er jo ikke en særlig stor skole, så der skal nok blive taget hånd om den. Ja. Det skal nok gå. Godmorgen, alle sammen. Godmorgen. Og stort og hjertelig velkommen til allerførste skoledag. Hey, home, home, home. Det kan være ensomt for forældre at have et barn med en sjælden sygdom. De er derfor glade for, at de kan være med i en forening for ektosis ramte familier. Og det er også det, jeg sådan generelt også har mødt med den folk med den type sygdom. De er sådan positive og livsglade mennesker, at jeg tænker, det skal nok gå. Og jeg tænker bare, de møder meget modgang, og det kommer de til, tænker jeg, hele deres liv, ikke også? Men en eller anden måde, så formår de, at de at stå på begge ben, altså på stabil grund, kan man sige, synes jeg. Ja, det jeg har oplevet ved dem, vi har mødt. Som siger, skulle have en mere, hvilket ikke er planen der i hvert fald, så er det heller ikke noget, vi vil sige fra, fordi at kunne man lave nummer to, så skete det næsten ikke noget. Det er fordi med sådan en energi og sådan en glad dreng, så det er det værd at tage med.